Skål, du gamle. Skål, du gamle. Jamen, Og tak for sidst. Jamen selv tak, selv Det tak. var jo noget af en forrygende grillaften, vi fik stablet på benene. Ja, og i år der gentager vi jo succesen jo. Ja, I kan jo komme forbi Idas grillaften den 13. september. Der skal i hvert fald nok være masser af øl og masser af sjov. Kan du Og huske, masser af kød. kan du huske sidste år, da Morten han fik brændt halvdelen af de gyldne lokker? Han røg sgu lige i grillen. Ja, det var... Det var sgu hele stegt svin på flere parametre. Ja, men jeg tror, vi skaffer os et ordentligt svin i år. Ja, det bliver vel Kasper, der skal grilles. Ja, det er lige ved. Det skal nok blive underholdende, det her. For satan i en omgang. Nå, men vi vil bare have lov til at invitere alle sammen til grillaften. Det skal Og nok det blive er godt. 13. september med masser af helstegt pattegris. Og masser af underholdning. Det bliver en jysk folkefest, som vi kalder det. I kan komme med anhængeren og bajerne på grænsen, så er festen hjemme. Det lover vi. Ja, det behøves nu ikke kun være bajer det hele. Det kan da gå et minut. Der må godt tage noget mere med. Der må godt tages hårde varer med, som vi siger. Skål for en god fest. Jamen, Skål! Og lad os have en hyggelig grillaften.